hedder, og hvor gamle I er. Og hvor bor du? Victoria. Jeg hedder Victoria. Jeg bor i Hellerup. Hvor gammel er du? Jeg er 9 år, og min bedste oplevelse var at både i dag, selvom den ikke er sket, men jeg håber i hvert fald, at den bliver den bedste. Jeg hedder Laura, og jeg bor i Gentofte, og også der oplevelse, det jeg glæder mig rigtig meget til at stå på scenen. Nice. Jeg hedder Emilie, jeg er 9 år, og jeg bor i Gentofte, og min bedste oplevelse, det var, at jeg fik nye venner, og det var sjovt at danse, og jeg fik en ny danseart. Jeg hedder Cecilie, jeg bor i København, og min yndlingsoplevelse, vi har prøvet indtil videre, jeg har fået en ny ven, eller nye venner, og så har vi også lært en hel masse nye ting om dans, ligesom at der findes det, der hedder moderne dans. Hej, jeg hedder Clara. Min mor er faktisk skilt, så derfor bor jeg 7 år over i Hellerup. Min sjoveste oplevelse, det var nok, at jeg prøvede noget nyt. Jeg har ikke prøvet at danse moderne dans.